igen, og vi er tilbage. Igen. Allerede? Ja, vi har startet den lige efter. Og vi prøver stadig at finde hinanden. Mig og E, fordi jeg er døde. Okay, kort resumé af sidste episode. Kører. Det var ikke lige det. Den springer. Au. Okay, i hvert fald. Lad os bare sige... edderkop. Okay, Johanne døde i sidste episode. Seriøst, så skete der lige for det, jeg skulle fortælle. Johanne døde i sidste episode, og vi gravede en lille smule et hus. Evalunas makker stak af, så lad os bare prøve at finde hinanden. Nej, du ej. Der er jo stadig en masse, der er overlevet. Min makker er også overlevende. Yep. Og han har stadigvæk 20 ly. Jeg har kun 14. Fordi det er noget gå langs kanten af verdenen, så finder jeg dig måske. Han tænkte på Evaluna. Det var meget ud. Yep. Ja. Og de var endda team. Ja. Så hvis man ser det her, så... Man skal være team. Jeg tror ikke, han kender min kanal. Jeg prøver en gang med skov. Johanne? Altså, vi får lov til at kalde hende Johanne. Det gode ved du døde er, at jeg har fået al din mad. Det er ondt. Wow. Jeg gider ikke falde ned. Nu kan jeg ikke finde dig. Gå langs kanten af verden. Det har jeg ikke tid til. Jo, det er der jeg går, og så finder du mig nemmere. Det har jeg ikke tid til. Du vil gerne finde mig hurtigt. Samt du kan finde en stolpe. Jeg er leder. Okay, jeg har en god idé. Hvad? Jeg går ud til kanten af verden og laver en stolpe. Tætteste kant. Vent lige, bliver det start nat? Nej. Kun lidt. Jeg skal altså kommer lidt. ned med der. Det er sjovere, hvis man fik videoer til det. Okay, jeg skynder mig ud. Jeg er ved at få fuld inventory, så. Og ja, man får koket ud af et får. Så ved I det. Jeg har fundet en landsby. Så hvis du finder en landsby ude i et planesbiome, hvis du ved, hvad det er. Seriøst, Esben. Så... Esben, han kommer ind og siger sådan, OMG, gennem der filmer. Og sådan noget. Dig sådan noget. Nej. Vi optager O. Ja, jeg kalder hende O for nu af. Nej, Johanne. Ja, okay, Johanne. Ja, det var meget bedre. Ja. God. Eller vil du lige tage et snit? Lad mig se. Nej. Og hvis I stadig kan høre tv'et i baggrunden, som jeg måske, hvis det var det, jeg hørte i en af mine andre videoer, så er det bare fordi, jeg stadig ikke har mit eget værelse. Det er sørgeligt. Stadig. Forresten, på torsdag, så kommer der faktisk ikke videoer i 15 dage. Jeg har rejst. Jeg er også ude at rejse nu. Jeg er altså ude at rejse til Kroatien. Lige nu er jeg på Bornholm. Yep. Så hun sidder og snakker med os over fra Bornholm. Det var derfor, der ikke var så god internet. Før. Jeg skal til Paris på en mega stor campingplads. Seriøst. Det er nærmest en by, der er blevet lavet om til en campingplads. Seriøst? Den er lige så stor som Silkeborg. Lol. Den er så stor. Jeg opgiver med at finde dig ved. Jeg kommer til igen i morgen. Jeg venter lige til natten over. Ja. Det er ikke engang blevet nat endnu. Det bliver det om lidt. Ja, okay. Leder. Den siger jeg en ko-tipper, eller hvad det hedder.
kog til dig. Ja, men jeg dræber heste. Det er mærkeligt. Du dræber heste, den siger, du er god til dig. Ja. Det er skørt. Okay, det er meget mærkeligt. Hvad? At du dræber heste, så siger den, du dræber. Køer. Lad mig... Nu går jeg over og dræber køer. Hvad siger den så der? Hestetyper også. Tøser og YouTube. Jeg har 36 stykker jern. Åh. OMG. Som ikke er kogt eller er kogt. Er kogt. Kogt. Lol. Hvor kom kogt lige fra? Stegt, så. Stik, det er endnu værre. Jeg spiser stegt jern. Au, men det er kun dine tænder. Nej, det føles som blød gummi. Og sådan der, så synes man, at vingummi det er det hårdeste, der nogensinde findes. Nu har jeg 39 stykker. Og en poison potato. Den skal ædes. Jeg har 39 nu. Okay, jeg skal væk fra ham der. Det var meget lækker. Jeg går stadig langs væggen. Jeg har lige gået over til væggen. Nej, der har fundet mig. Nej, dræber han dig? Jeg er død. Han er lige... Seriøst, han der er virkelig ondt. Dør du i? Det ved jeg ikke. Kæmper du mod ham overhovedet? Han tager alle mine ting, tror jeg. Han har 15 liv. Jeg kan ikke se hans navnskab. Jeg sniger mig lige nu. Nej. Når jeg Nej, hun finder... dræber mig. Hun er diamonds værd. Jeg døde. Okay. Ja, okay. Okay. Så det var slutningen på episoden, desværre. Men hej hej. Goodbye. Så ikke Nu bliver så jeg godt. død. Hej hej. Goodbye. Goodbye.